må jeg indrømme. Altså, jeg ved det ikke. Sgu nemmere at snakke med dem selv. Og så kommer de op her. Han går ud så ikke, hva'? Nej. Nej, det. Ja, de har kørt sammen i flere år, dem her. Ham med den gule, han er trappe. Ham med den gule, han kører så også rundt på trappe. Han kørte til fejl. Han skulle tage ikke til fejl af, ja. Lad os vent! Lad os vent! Hvad er det? Jo, han har herfra. Ej, det er hvorfor det det? Bare smut op i sporten, og så brække over, så flyder den bare herover. Han flyver her indtil du er kommet fri. Bare kom! Kom, kom! Så er det krav! Må I ikke vælge at vinde, eller hvad? Eller ikke spille rejse, eller? Ej, det er noget pis, det der. Ikke en anden år med fod med. Jeg kan op ad sporet! Hold!
komme, eller så er vi blive dernede, og så skal vi have Erik op først, så er vi flere op, og flere ned her, så har vi sådan en træk i. Ja. De 2 punkter her, de går udenfra, som du siger det. Ellers har jeg på kamera.
Ja, det er dem, der kører foran os. Ja. Det var mig, så jeg godt nok på hånd på det der. Ja, jeg tror, jeg lige præcis. Jeg lavede er det ikke bare lige at skrue? Er det ikke bare at skrue et par gløderør op, og så køre den starteren? Man står derude i røgen. Woohoo! Triple A! Sådan. Jeg har hørt, at jeg skal aftale, at vi ændrer på koordinater. Så lærer jeg at køre stille og roligt efter. Fjollet. Eller få en snorkel på. Og ikke... Han må jo køre helt op til. Nu begynder han at grave ned. Træk på Thomas'. Nej, på hjulet. Så er det et ordentligt koben ind i hjulet, så. Kan ikke bare lige køre op og så ned igen? Så skal de bare holde gas på nu. Det er bare... Hvad så, når han skal ned herom, Jan? Prøv at høre her, hvis det ikke er stående start på bil nummer 2, så kører vi den lidt tilbage, så vi får tilløb på. Kan han rundt og finde? Prøv lige at høre en gang, drenge, det bliver en time. Ja, ikke køre nogen af dem ned. Jamen det gør det. Det skal bare stå. Gå ind. Jamen, og så er den nu altså sådan. Og vi er enige om, at de må ikke hive ind over pælen, ikke? Er det ikke stop bag bil? Jeg skal præcis støtte den. Og de må ikke skubbe den længere. Okay, I må ikke. Så prøv at høre her. Skal vi nu lige prøve at snakke lidt her? Nej, det er ikke bare ikke. Her der sætter vi en kortstrop lige ind i baggrunden. Op herhen, det går ikke. Fordi nu trækker de over i pælen, og det må de ikke. Der sad jo... Så sprang den bare tog ind på trækket af godbanger på bilen. Farvel! Der røg den ind igennem bagruden. Så langt op på bakken. Nej, det er jo. Det er så tungt, så Hvad skal bombe? Den der 70 ton, den må rulle. Det tror jeg. Der skal bare være noget knald i dækkerne. Det kan bare trække op bakken. Ja, det kommer også ud af sig selv løbet der. Er vi enige om, at der må de ikke skubbe den mere, eller hvad? det må de godt. Der var sidste år hernede. I kan godt se, at Hvorfor skubber bilen ikke bare så langt? Ja, og så skal vi trække den hen på enden af bakken, og så skal bilen, der trækker ham, skal bare køre foran og så op. jeg trækker, så siger vi, der bare en meget kort strop i. Hør her. Inden vi kører ind, så sætter vi lige tog i, over ind. Det kan godt være, at den skal trækkes, men der er ingen, der siger, at det skal være en bil. Det kan vi jo lige så godt. Der er ingen grund til at køre ham herop først. Havde han nu trukket ham op, så han holdt ordentligt dernede med en kort strop. Ja, så er der lige en væltet pæl. Nej, fanden hak. Så må de... Nej. Nu kommer de ikke, nu får de ikke strop. Hold! Ligner den ikke på alle fire? Hold den der, Erik! Hold bremsen! Per, kom! Hold! Hold! Ja, kom her! Ja, så! Hold! Kom så! Hold med! Lige strå med dig! Kom! Kom, Per!
Og det var et baghjul, der skulle lige i dækket, ikke også, Charlotte? Baghjul i dækket. Der var noget bag 70'erne. Lige så stille. Han er nødt til at stramme kroppen op først. Ja, det er stadig endnu af. Det skal vi finde ud af, at der er det. Ellers skal det ikke være dansk. Ja, nu! Kom med ryggen! Kommer! Pas på! Pas på! Godt og strop. Thomas, skal du længere ned? Nej, bare lad mig holde der, Michael. Jeg tror, det går der. Det var der folk, de ikke. Kom til! Klar til at bremse. Hold der! Hold! Vi skal stoppe med! Her var det slet ikke. Ja, det er fint. Der bliver skubber med. Erik, slip bremsen. Så klar til at stoppe. Hvordan siger pinden? Hold der er vel med det. Han går forbi pinden. Man er forbi at pinden med begge hjul, eller hvad? Ja. Bagenden forbi pinden. Bagenden forbi pinden. Bagenden forbi over. Løb! Du kan godt lege. Thomas! Det er de selv klare. Det er de selv klare. Det er vel også videre. Har vi ingen gas i? Tag nu den anden! Den anden tager alt for lang tid, inden den skal ud. Hallo! Det er jo for sent, nu er vi jo startet her. Hvad må de så? Han triller. Er det indenunder, og hvad så? Og hvad må han så bag? Så løfter den op. Hold jer! Jeg tror, det var derinde på mange med endnu. Nej, de skal bare have røven over den pind der. Der skal bagenden af den døde bil derovre. De må ikke begynde at lægge dækket under bagdækket før. Nej, men de ved det, om de ikke har dækket under nu. Ja, det har han heller ikke. Men det vil sige, de må godt gøre det dernede nu. Vi skal gøre det, når bagenden er op forbi dem hen her. Vi må gerne gøre det. Vi skal gøre det der. Bagved. Hvem har den dreng? Bilen slukket. Så er det bedre at have en med bil heroppe, der holder. Nej, det er ikke. Prøv lige at høre her. Vi nu får en bil op, der holder en bagløs mest op, så det ikke kan trille, mens vi har... Jamen, der er så mange særregler, det er ikke sikkert, vi må. Ja, det er rigtigt. Vi er nødt til at finde på noget, der er smart. Og så er der... Ja, det kan godt blive noget der. Tror vi ham der, trækker derover. 2 mand til at lukke. Det skal heller ikke være en, der kan gæde ret meget. Så har vi en øje, eller så Det er ikke bare en drop i fældet, så har vi et andet fælde, så kan det ikke give sig. Ja. Det er jo så, kan du køre? Nej, det skal du gøre. Det kan det ikke ske. Kan vi det, drenge? 2 mand deroppe. 70, der går stop på den. Så vi kan lægge den. Tror ikke, vi kan det?
Jo, til når. Bare så har vi 2 hjul. I stedet for det der. Bare til vinter. Jeg tror bare, at han når. Du kan være med bilen, der ligger på siden. Det er det, jeg mener. Vi er 8 mand. Ja, så har vi måske 5 mand og 2 mænd. Så er den ikke væk, så langt ud til på ny løn. Hold! Lidt mere! Lille smule mere! Ja, de skal løfte bilen, så de får begge nogle af benen baghjul, og det er bare sjovt. Så skal de løfte bilen og så må bilen starte og køre. Så må de køre, så alle bilerne bare køre igen. Rolig her! Ja, ned! Kom tilbage! Det var meget sjovt. En Suzuki, den kan køre med 35. Så må jeg ja, nu er det normal bane. Ja, hvis du er 8 mand deroppe og hjælper, Så er den forbi. Det ved jeg ikke, om det er der. Han har lige fået helt ny undervogn på. Han aner ikke, hvordan den opfører sig. det er der ikke noget med det at gøre. Nej, han aner ikke, hvordan den opfører sig, så... Gul midt er blå. Ja. På kant. Gul skinne blå. Gul skin i blå. Ja. Blå skal gul, eller blå skal være bund. Prøv nu bare lade din. Ja, det kan jeg ikke. Den skal helt ind i. Prøv at sætte den vej, ja. Lige nok. Ja. Blå er bund. Rød er træ. Ja, okay. Rød skal ind igennem der, og så... Ja, sådan ja. Der er ikke plads nok til. Så drejen. Drejen. Ja. Så du får den på drejen. Ja. Så sammen. Kom nu for helvede. Roligt. Hvad skal den så? Det er ikke rigtigt, det der. Fordi den blå, den er mellem den røde og den gule. Blå tilbage. Ja. Blå en lille smule tilbage. Sådan. Kan man så ikke på den måde? Fanden. Det kan man ikke. Den blå skal ind i også. Blå skal være inde i den røde også. Den brænder blå. Nej, den er jo ikke. Det er da en sjov opgave, det her. Kan du ikke prøve at sætte den røde på den blå allerede nu, og se om ikke kan manøvrere den der? Kan du ikke så, at den blå den skal ind i den røde på samme måde, som den gule er? Ja, ind i den røde, ikke? Ja. Skal der røde af en knude? Og den gule skal også være inde i blå. Så prøv at gøre det, og så prøv at se, hvad du kan derfra. Ja, så skal du have de to sammenhænge. Yep. Ja. Kom nu, Henrik. Du skal da ikke vente til små. Sådan. Sådan der! Ej, det er flot. Det er sat med jo. Sådan.